Solhøjden er vinklen, der er mellem en vandret flade, som vi ser her, og retningen til solen, som er tegnet her. Vores solhøjde varierer kraftigt i løbet af året. Vores solhøjde kan kun være mellem 0 og 90 grader, men i Danmark kommer vi aldrig over de 58 grader, som vi gør til sommersolhverv. Den laveste solhøjde, vi har i Danmark, er på 11 grader, og det kommer vi ned på til vintersolhverv. For at finde solhøjde skal du først ud og stå, hvor solen skinner. Når du har fundet et soligt sted, skal du sikre dig, at der er et vandret og fladt terræn. Derefter skal du måle genstandens højde, som vi så kalder A. Og derefter skal du se på den skygge, den laver. Og du skal sørge for, at pindens vinkel til jorden er præcis 90 grader. Derefter måler du skyggens længde, og det kalder du B. Og så herefter er formlen således. Og vi har lavet et lille forsøg her, hvor den genstand, vi målte, den var på 1 meter. Og den skygge, genstanden den kastede, den var 1,05 meter. Dette regnede vi så ud, så vi fik tangens til V var 0,952 meter. Herefter skal du bruge funktionen, der hedder tangens til minus 1, da det er kun V, vi vil have, og ikke tangens til V. Herefter fik vi 43,6 grader. Det er kun 70% af sollysets energi, der når jordoverfladen, da afstanden til jorden gør, at sollyset absorberes og reflekteres af atmosfæren. Da sollyset kun meget få steder på jorden rammer vinkelret på jordoverfladen, som ses her, skal vi tage højde for, hvordan sollyset fordeles ud over større stykker jord, når sollyset rammer skråt på jordoverfladen, som det ses her. Altså jo mindre solhøjde, jo mindre energi rammer jordoverfladen, og derfor bliver det koldere. Vi har skiftende årstider, fordi jorden roterer i en akse, der hælder. Derfor får vi i Danmark mindre sollys om vinteren end om sommeren. Det gør vi både fordi dagene er kortere om vinteren, og fordi solen står lavere på himlen, så solstrålerne rammer jorden mere skråt, end de gør om sommeren. Om sommeren er dagene længere, og jordoverfladen opvarmes flere timer i døgnet. Dagslængden bestemmes ligesom solhøjden af hældningen på jordens rotationsakse. Årstiderne har intet at gøre med, at jorden bevæger sig i en ellipsebane rundt om solen. Faktisk er jorden tættest på solen, når det er vinter i Danmark. Det er forskellen i solhøjde, der er den primære årsag til, at vi har forskel i temperaturerne om sommeren og om vinteren. Der er 4 årstider i løbet af et år, og et år er altså på 12 måneder. Og hver årstid varer cirka i 3 måneder. Klimaet kan ændre sig her i løbet af en årstid. Altså vi har sommer, efterår, vinter og forår. Med hver deres årstid og hver deres klima. Jordens hældning har en betydning for årstiderne.